Vi fik en fornuftig start hele vejen rundt. Det så rigtig godt ud. Det er jo især den bagerste volde, hvor det var 5 volden. De gav fin plads til hinanden. Men straks her, der er det Rikke på Torup, der skyder frem ned op foran. Nummer 3, der har taget teten. Nede bagved, der er det nummer 7, Nana, som jo vandt kåringen for ikke godter, men den anden klasse. Der er skudt frem på fjerdepladsen af det forfølgende felt. Der er lidt urent travlt for Kong Arthur, men der er pænt med travlt igen. Kento Suyaki var også lidt ude i banen for at finde travlt. Men stadigvæk, det er Rikke på Torup, der ser ud til at være stået helt af foran Nilo og Lakris. Men Nana har optaget forfølgelsen, så har vi... Det er svært at se, hvem der er hvem helt nede i felterne. Men det er stadigvæk Rikke på Torup ude foran, så har vi Nilo, vi har Lakris, vi har Nana. Vi har Kento Suyaki. Det er lidt svært at se, hvem der er hvem af nisseure, når de kører med det uvante udstyr. Nana har taget teten nu og trukket forbi Lakris. Nu begynder den at lægge pres på Lino. Lino har lidt problemer med travlt. Men det er Rikke på Torup, og det er Nana nu, der har som den eneste stort set har optaget forfølgelsen på Rikke på Torup. Men det ser også ud til, at Nana skyder en bedre fart end Rikke på Torup lige pt. Men lad os se, nu det kommer om Rikke på Torup. Får pænt i travl igen. Men det er Nana, der ligger godt 40 meter bagud. Så har vi Nilo på tredjepladsen. Lakris er nu passeret af Kento Suyaki. Og jeg tror, vi er ved at have Silja, der er med op igennem feltet, også op på en 4. og 5. plads. Det er Rikke på Torup, og det er Nana. Og så er det Nilo stadig på 3. pladsen, men nu kommer der en bagfra. Det er Kento Suyaki, der presser hårdt på. Så har vi Silja. Og vi får at vide, at 10 Jolly er diskvalificeret for op, så vi beder Jolly om at trække ud. Men op for opløbstrækningen, der har vi nu Rikke på Torup, og så har vi Nana ude, der allerede nu begynder at lægge sig ud til en overhaling. Det er Rikke på Torup, det er Nana, der kommer her side om side. Så er det Kento Suyaki, der ligger dernede, så tror jeg, det er Silja, der er kommet op på 4. pladsen. Men det er Nana nu her, der tager teten og går forbi Rikke på Torup, men der blev arbejdet. Der var lige lidt forstyrrende for Rikke på Torup, som mister et par skridt. Og det benytter Nana sig til at gå helt frem i spids. Nana ser rigtig godt travlt ud, også nede bagfra kommer Kento Suyaki nu, som bliver presset hårdt af Silja for Aarhus. Men det er Nana, der kører ind på en sikker 1. plads. Vi har Rikke på Torup her, der følger pænt med ind på 2. pladsen. Kento Suyaki går ind med toptillægsmeteren til 3. pladsen, og lille Silja med Selma Brave, der går ind på 4. pladsen. Nummer 11, det er den lokale Kong Arthur. Og så har vi nummer 6, det er Dixie 2. Nummer 8, det er Ølvig Jasiva. Nummer 5, det er Bella 2. Nummer 2, det er Nilo. Nummer 1, det er Lakris. Nummer 4, det var Rally. Så har vi stadigvæk Røsmad, som er jo mere eller mindre i prøveløb, men er i sådan et rutineløb. Den skal have lidt mere rutine for at følge pænt med rundt. Den kommer stille og roligt, travende op til mål. Så har vi det inden for de sidste 40 meter, der har vi Rosva og Cecilie Anmor her fra Billund.
så har vi Rosma i mål.